Yes, god eftermiddag. Klokken er 12:30. Jeg prøver stadig at lave noget video om historien om biler. Der er veje og noget vigtigt. Veje er i hvert fald vigtigt i forbindelse med biler. Så der har været veje lang tid før benzinbiler kom. Så jeg lige læste en gammel type stenvej. Starten af 1820'erne. Nu lige har et glas cola, men jeg er så ikke ekspert, jeg er ikke historiker eller ekspert i vejbygning eller noget. Jeg er heller ikke englænder, så det står jo på engelsk. Mange ord, jeg kender jeg ikke, så jeg synes, jeg kan godt lige have med. Nej, fordi jeg har læst om gamle typer hestevogn, mange tusind år gamle hestevogn, har brugt sådan nogle veje. Helt for primitive, sådan nogle jordveje, mudderveje og så. Så i år 1700 og 1800 begyndte de der med sådan nogle diligencer, sådan nogle passagerhestevogn, kørt mellem byerne og sådan. Så når vejene blev bedre, så kunne de jo nærmest køre over dobbelt så hurtigt mellem byerne. I stedet for at køre på sådan en mudret, hullet, mudret jordvej, jo. Så da de der første benzinbiler kom i 1870'erne, 80'erne, 90'erne, så har der været veje i mange, mange hundrede år. Jo. Så også både i byer, også imellem byerne og sådan. Så det er sådan en vej her med Macadam. En vejtype, der hedder Macadam. Det er en skotsk ingeniør, der hedder John Loudon McAdams. Bruger knusesten, altså stenslækker. Knusesten, knuste småsten. Det gør, at du får sådan et vejfyld, og så er der sådan et dræn. Så man ser, de knuser til småsten, og så lægger lag med småsten hen over vejen med en eller anden form for dræn. Det er 1823, det her. Så det gør, at vejene bliver meget mere stabile at køre på. Det er jo hestevogn dengang, jo. Der er også nogle af de der første dampmaskinbusser, som har kørt på sådan nogle veje engang. Der var jo sådan nogle dampmaskinbusser i London. I 1832-33 op til 1840 kørte der sådan nogle store dampmaskinbusser rundt. Nogle af dem kørte også ud fra London ud. Så men det var ikke noget, der sådan var særlig udbredt. Så men det er sådan en type vej, som blev lavet i starten af 1800-tallet. Og det forbedrer jo altså transporten. Jeg prøver at læse om de der forskellige vogntyper. Med, altså hestevognstyper. Stridsvogn helt tilbage fra romertiden, som jeg har læst om. Og flere tusind år før og nul, og så sådan nogle diligencer, passagervogn, sådan nogle moderne nogen fra 1700- og 1800-tallet. Så når sådan nogle veje, der er sådan en vej i 1908. Det er sådan en type, de lægger sådan nogle sten, det ser nu ikke særlig rart at køre på. Så men det der moderne asfalt kom jo først i omkring 1920 åbenbart. Man skal også læse den næste, der hedder noget med veje, historien om veje og sådan noget. Så det er så ham, der opfundet John McLaughlin, skotte. Så der er sådan en, et Macadam Road fra 1850'erne. Kan du se, det er sådan et lag med grus, småsten og grus ovenpå. Så da de første biler begyndte at komme, de støvede alt det op, så begyndte de at putte et andet lag, sådan noget tjære, mix, snask. De puttede sådan et lag snask, tjære og nogle andre ting. Ikke asfalt, men for at holde alt det der støv, fordi de der biler, de første biler der omkring år 1900 og 1910, de vivlede helt støvet helt op, jo.
Man kan også se, der er lidt støv efter hestevognen, men du støver meget mere, efter kommer sådan en bil jo med 30-40 km i timen jo. Så det er sådan nogle råde, sådan veje, de havde før, asfaltvejene med stenslanger, men det er jo stadig nok ikke været særligt rart at køre på. Men de har været bedre at køre på, sådan en jordvej. Med hjulspor og sådan noget. Så der har vi en 1826 en Macadam Road, hvor de putter tjære på, så det er sådan en stenvej. Altså det er sådan, det er faktisk en primitiv vej uden at tjære, så er de så forbedret med, det er sådan noget tjære, ja. Tjære, de først skal lave sådan nogle småsten, og så hælde tjære oveni, og så trykke det sammen, så de får, det er ikke sådan helt ligesom asfalt, så kunne de så putte asfalt oveni. Jeg tror også godt, man kunne lave sådan, det så kunne være underlaget for en moderne vej, man putter sådan en med Adams vej, som er med en masse småsten, der trykker ned, og så putter lag med tjære på. Et tjærelag for at holde det der stenunderlag sammen, og så putter man et noget lag med asfalt igen ovenpå. Og så trumler man, er det der, hvor det hedder en damptrum, fordi de der var altså lavet en dampmaskine. Sådan den står også oser faktisk, det kunne godt være sådan en dampmaskinetrummel, den der. Den er fra 1926, jeg tror dog, at det nok er en dieselmotor. Men det er derfor, den er en damptrummel, fordi det lavede, de var dampmaskiner i gamle dage. Der siger historien af road transport. Så jeg blev aldrig færdig med det her. Også om asfalt. Jeg kunne også læse om historien og asfalt, hvis jeg kan få lov at åbne det. Men altså, tager jeg så en hel dag, når jeg kommer til at åbne to. Look, det er fordi min computer lagger. Jeg skal altså passe på, fordi jeg kan komme til at slette min YouTube-kanal og sådan noget, når jeg sidder og roder med. Der laver sådan nogle mærkelige dobbeltklik. Jeg kan nærmest komme til at slette. Den klikker jo, uden jeg kan kontrollere den. Så der er sådan noget asfalt. Det kan godt være, at jeg lige skulle læse det også en dag. Men jeg bliver aldrig historien af vejtransport. Det er sådan en græsk vej. Så det kan godt være, at jeg skulle læse den. Det kan godt være, at jeg skulle læse den nu næste gang her. Fordi jeg har en, jeg skal læse om vej. Inden jeg læser om vej, så kunne jeg jo så læse om historien om vejtransport. Så det er så en vejbyggetype med de der knuste sten. Og den er så nok blevet forbedret senere med sådan et tjærelag. Så man er altså bare det, de har kommet, de vejer. Det har forbedret måske over fordoblet eller tredoblet rejsehastighed mellem byer i starten af 1800-tallet med de der diligencer. Så jeg vil godt lige have det med på min historie om veje, fordi det er jo også historien om bilen. Altså allerede inden benzinbilerne kom, der var der altså sådan nogle veje her. Altså lang tid før benzinbilerne kom, der var der sådan nogle gode veje her. Jeg ved ikke, om de har været gode, men de har været bedre ved en jordvej. Så omkring 1900, så ind i København, så har, der været veje, der har været fyldt med hestevogne og hestetrukne busser, og så har der været gang imellem, så har man set sådan nogle mærkelige biler, der lignede hestevogne kører rundt. Jeg mener, mellem 1890 og 1910, ind i København, hvis man rører rundt derinde, så har der kørt sådan nogle hestetrukne busser rundt, og ølkuske og alt muligt på veje, plus så har der været sådan nogle enkelte rigmænd, der har haft sådan nogle dyre biler. Op på Strandvejen, så de kørte op på Strandvejen i deres fine biler og sådan noget. Så, og nu vil jeg godt have skulle læse den historien om vejtransport.